så ser vi, om vi kan finde andre. Vi lader det lige stå. Kan du finde andre? Med 3 bogstaver. Prøv lige klik. Prøv at kigge her. Nu synes jeg, I har siddet og arbejdet rigtig godt, så det er tid til en lille pause. En gul pause, kalder vi det. Og der er sidder lige der. Kunne du tænke dig at komme op og trække? Ja. Den der. Der står go på den. Ja. Skal vi lige finde ud af, hvad vi skal med den? Og det vil så sige, at når jeg siger go, det gør jeg, kommer jeg til at gøre 3 gange. Så når jeg siger go, så skal I løbe over til 3 forskellige vægge og røre dem. Og når I har gjort det, så skal I sætte jer tilbage på jeres plads. Okay. Så vent lidt. Så råber jeg go igen. Og så anden gang, der skal I finde 3 forskellige klassekammerater. Og give dem en high five. Okay, sådan her. Lige præcis. Og tredje gang, og så efter anden gang, så sætter jeg ned på jeres plads igen. Så tredje gang, jeg råber go, så skal I kravle under jeres bord og give sidemakkeren en high five. Det bliver meget nemt. Så er du sammen med ham, der sidder dernede bagved. Så kravler du bare lige under dit eget bord og så ned til ham. Ja. Så hvad var det? Kan vi lige genopfriske? Hvad var det første gang, I skulle? Ja. Ja, og den anden go. Ja. Ja. Ja, og den sidste. Kravle under bordet. Jeg må give din sidemakker en high five. Ja. Okay. 3, 2, 1, go! Ja. Så skal jeg lige have sidste 2. Og 3 vægge. Husk at sætte jer ned. Efter første. Nu skal jeg sige, hvad jeg gjorde over det. Skal lige have alle ned og sætte. Og vi klapper hinanden. Go! Jonas, spænder! Nej, så bliver jeg hurtigt at sætte ind. I skal ned og sætte, men husk, I skal op og slå, når I laver det. Ja. Det gør jeg også. Det er fordi, jeg kan lide. Og den sidste, go! Hvem skal være? Og op på pladserne igen. Du skal også lige op og sætte igen. Ja. Super godt, det var I rigtig gode til. Det var bare det, det gik ud på, så må I gerne gå i gang med jeres arbejde. Og bagefter du siger gav, så rører vi igen med det. Go! Så får vi ud vores Hvor mor er vi? Hvad har I skrevet? Hvor mor er Ikke ret meget. Ikke ret meget. Nej. Hvad er det ikke ret meget? En gang om dagen. Nej, det tror jeg ikke engang, det er. Ikke engang. Det er tit sådan noget... Ja, altså... Ja, det har jeg. Nogle gange så er det også sådan noget...
så kan det være sådan sidst på dagen, men så er det jo rigtig gammeldags. Altså, så det er faktisk sjældent, jeg har ikke fået sat mig for meget ind i det. Det er sådan, det kan godt være lidt blandet. Der er nogen, de vil rigtig gerne være med, og så er der også nogen, de kan være sådan lidt... Altså, så der var nogen, der ikke var med nu i dag, og der er også nogen, der så gør de ikke lige det, de skal. Og... Så det er, jeg synes, det er sådan lidt blandet. Der er nogen, de er jo super glade for det. Man kan sige, altså fordelene, det synes jeg da er, at de kommer op og får rørt sig, og også at de kan have godt af det der break-up, som du siger det, men man har lige siddet og hørt på et eller andet, så går vi ud og bevæger os, og det skulle være godt. Ulemmen, det er lidt det der med, hvis de er i gang med, altså hvis de ligesom er i et eller andet flow, at man så afbryder dem. Altså de er jo mange forskellige steder, også i løbet af en time, uanset hvordan man organiserer det. Så det kan sådan være ulempen ved, at det jo ikke er alle, der lige har behov. Der er nogen, der kan have behov efter 2 minutter, og nogen, der kan sidde i kvarter. Altså det er det, der sådan kan være svært i en klasse, hvis man gør det for helt. Det vil komme rigtig meget an på det, vi lavede, fordi der er nogle gange, så vil man måske synes, at der er faktisk ikke tid til den her dag, så er jeg nødt til bare at køre grøn og gul af, eller en dag, hvor man tænker, jamen, vi starter sgu med den her i dag. Hvorfor er det gavnligt at anvende fysisk aktivitet i undervisningen? Jamen faktisk så er der en sammenhæng mellem, hvor god form man er i, og størrelsen samt funktionaliteten af forskellige områder i hjernen. Okay, men er der nogle undersøgelser, der understøtter det? Ja, altså blandt andet så er Jesper von Seelen, som har skrevet mange tekster omkring fysisk aktivitet og sammenhæng i forhold til læring. Han har lavet et forsøg med rotter, som påviser, at de rotter, som bliver udsat for fysisk aktivitet og træning igennem leg leg og træning, de danner dobbelt så mange hjerneceller som de rotter, som ikke er aktive igennem leg og træning. Så det er jo lidt tankevækkende. Ja, det må man sige. Men er det så ligegyldigt, hvilke typer fysisk aktivitet man laver? Nej, for at forbedre de eksekutive funktioner bedst muligt, så er det faktisk bedst, at man laver aktiviteter, som indeholder aktivitetstyper som selvkontrol, arbejdsudkommelse og kognitiv fleksibilitet. Okay, men hvad betyder de eksekutive funktioner egentlig? Det er egentlig bare kognitive processer, der er ansvarlige for organisering og kontrol af målrettet adfærd. Og hvad for nogle aktiviteter kunne det eksempelvis være? Jamen det kunne være sådan noget som o-løb eller kærespil. Det kunne også være dans, hvor der er nogle udfordrende koreografier i. Det skal ikke så gerne være monotone aktiviteter som svømning eller løb. Det er i hvert fald ikke mest optimalt, hvis man skal forbedre de her eksekutive funktioner, som også bliver beskrevet i Jesper von Seelens tekst under EF. Ja. Er det så kun i forhold til skoleregi, at det er gavnligt med de her funktioner? Nej, det er det langt fra. Det er faktisk også bevist, at de her funktioner de også er gavnlige i helt almindelige hverdagssituationer. Der er også et forsøg, som underbygger det med, at der er en gruppe børn, som skal over et lyskryds, og de her gruppe børn de bliver udsat for en masse lyde, og de bliver distraheret af mobiltelefoner og snak osv. Og de børn i bedst fysisk form, de kommer faktisk bedst over vejen, de kommer sikrest over vejen. Ja, det er jo tankevækkende. Mm-hmm. Er der så andre ting, der bliver forbedret end de her eksekutive funktioner? Ja, der er et område oppe i hjernen, der hedder hippocampus, og der viser det sig, at de børn i bedst fysisk form, de faktisk har 12% større område i hjernen ved navn hippocampus. Og det her hippocampus, det er et område i hjernen, der har stor betydning for vores evne til at huske. Ja. Så hvorfor er brainbreak så... hvorfor er høj intensitet de røde af vores her? Hvorfor er de så gode? Jamen altså de røde af vores brainbreak, som er kategoriseret som dem, som varer længst tid, og som er, hvor eleverne de skal ud af lokalet og være fysisk aktive, det forbedrer altså elevernes kognitive funktioner, og herunder altså de her EF-funktioner.
Og det forbedrer også evnen til, at eleverne de mestrer selvkontrol, og de har en bedre arbejdsudkommelse. Også evnen til problemløsninger, både i skoleregi, som man kunne forestille sig i matematik, det bliver markant forbedret, men også i hverdagssituationer, som jeg sagde før med forsøget med lyskrydset. Ja, men det lyder meget som om, at det kun er de fysiologiske faktorer, der er begrundelsen for valg af brain breaks. Er der andre årsager til at vælge brain breaks i undervisningen? Ja, altså Jesper von Seelen, han underbygger det jo meget med de her fysiologiske årsager, men vi har faktisk alle 4 erfaringer fra praktikken, hvor vi har prøvet at lave brain breaks, som også var rigtig gode for det sociale. Altså det sociale miljø i klassen, det kan blive meget bedre, hvis man sådan dagligt indfører en masse små break, hvor eleverne de er sammen 2 og 2 og laver nogle high five til hinanden, eller man er sammen hele klassen. Så hvis man prøver at indføre det, så er det i hvert fald ikke kun de fysiologiske faktorer, der forbedrer eleverne. Ja, det synes jeg kunne være helt spændende.